Hej og velkommen til. Det er jo 100 år siden, måske ikke helt 100, men i hvert fald et par uger siden, at jeg har lagt en ny video op her på YouTube. Og det er der jo flere årsager til. Den ene af årsagerne, det er, at jeg har gearet lidt ned i BIK, fordi jeg er blevet fuldtids skolelærer. Jeg er simpelthen blevet fastansat som skolelærer. Og det betyder ikke, at BIK forsvinder. Det betyder ikke, at jeg stopper med at undervise. Det betyder ikke, at jeg stopper med at have min YouTube-kanal. Men det betyder bare, at tingene bliver på nogle lidt andre præmisser. Og jeg skal lige finde mit ståsted i alt det her, så inden jeg ligesom beslutter mig for, hvordan det skal være, så vil jeg hellere bare lave en video i ny og næ, og så lige se, hvor er det, jeg lander henne. Og lige nu, der er jeg på Bornholm. Jeg er på Bornholms Højskole, og jeg er i sådan et højskoleværelse. Og det runger lidt, og det er jo fordi, der ikke er noget herinde. Der er ikke andet end mig, og en seng, og en stol, og et bord, og en stol mere, og en opslagstavle, der er mega fed. Men jeg tænkte, jeg ville fortælle lidt om, hvad jeg skal lave her på højskolen. Og jeg vil lave det som sådan små afsnit. Så det ene, det går live nu her, mens jeg er her. Og så gemmer jeg faktisk nogle af dem, så er det sådan lidt en føljeton. Det handler om jacquardstrik, det handler om farver, og lidt om, hvad min optik sådan ligesom er til det. Og ja, hvis du tænker, hvad er det for en flot sag, du har på? Det er min kronblomst, strikket i størrelse extra large. Og så har jeg strikket vendepind hen over brystet. Det kommer det her afsnit ikke til at handle om, men der er et afsnit i vente, der handler om vendepind hen over brystet. Jeg har strikket i netting for Olive, og jeg tror farven hedder Klyvergrøn, og det er deres tynde merino uld. Den har været vasket 2 gange, den har været brugt rigtig meget. Og merinoen her, den fnukker næsten ikke. Og hvorfor siger jeg det nu, når jeg har sagt, at det skal handle om jacquard og om at strikke med farver? Så det er faktisk fordi, det er blevet garn, jeg holder rigtig meget af. Jeg får det ikke sponsoreret, jeg køber det faktisk. Jeg kender ikke knitting for Olive, jeg kender ikke de piger, der har det. Og da jeg ikke vidste, om det skulle blive til noget, det garn, jeg skulle bruge, så ville jeg heller ikke lige spørge, om de ville give det til mig. Så jeg har købt nogle nøgler garn, og så har jeg strikket af dem. Og det gør jeg tit. Og så har jeg selvfølgelig de mærker, jeg samarbejder med, de sender jo garn, så snart jeg spørger, uanset om jeg nærmest skal bruge det til noget eller ej. Men i det her tilfælde, der har jeg købt det selv. Og kornblomst, det er et design, jeg har designet for rigtig mange år siden. Jeg har designet det oprindeligt i Rasmillas yndlingsgarn. Det, der nu hedder Strikkeslommens yndlingsgarn. Og det er jeg også glad for, det er en bomuld-lammeuldsblanding. Men jeg kunne godt tænke mig at se, om den ligesom kunne stå i ren uld. Og strikkefastheden, den er den samme. Den bliver en lille smule mere tæt. Men det synes jeg ikke gør noget. Og så bruger den lige en lille smule mere garn. Det skal jeg lige have regnet på, inden jeg laver den om til et garnalternativ. Jeg er også ved at strikke den op i en økologisk variation i noget mega lækkert cotton wool 3, hedder den, fra Gepard. Den er også ret lækker, så det glæder jeg mig til at dele lidt. Men det var jo det her merino uld fra netting fra Olive, det skulle handle om. For hvis man rigtig gerne vil strikke med farver, hvis man rigtig gerne vil strikke mønsterstrik, altså jacquard, tofarvet mønsterstrik, norsk strik, fair eye, stranded knitting, kald hvad vi vil, jacquard, det er ligesom paraplyen over, og så kommer alle de andre begreber over, man strikker mønsterstrik med 2-3 farver, det kommer ligesom under i nogle forskellige kategorier. Det kommer jeg meget mere ind på i den her lille serie her, jeg laver, mens jeg er på Bornholm og udgiver klubvis, sådan så der ligger lidt på kanalen. Og hvorfor udgiver eller laver jeg det nu her, mens jeg er på Bornholm? Det er fordi, jeg plejer at være afsted sammen med Michael og Leia. Men sådan er det ikke blevet i år. I år, der er jeg taget afsted alene. Det var en svær beslutning at tage. Men vi blev enige om, at det måske nok var det bedste. Fordi vi vidste ikke helt. Vi var blevet, at der havde været udskiftning af forstandere. Og det her, det er ingen skyld. Det er simpelthen nogle aftaler, der er blevet lavet mundtligt, der ikke er blevet videregivet. Fordi at sådan aftaler, det sker jo sådan lidt. Og så kom corona, og så er der noget, der går i glemmebogen. Men vi plejer at have et hus. Og den nye forstander sagde det her, så bare ikke helt sikker på, at jeg kan love dig. Fordi at vi har allerede solgt pænt godt ud. Og vi fik at vide, at vi fik et stort værelse.
med bad på gangen, så for han vidste heller ikke, at jeg havde familien med, selvom det er noget, jeg altid har haft. Og fair nok, fordi der har været udskiftning og corona, så alt, der er ingen no hard feeling her. Men det gjorde i hvert fald, at Michael og jeg, vi blev enige om, fordi Leia, hun er i en alder, så knap 4 år, smidt sutten, har smidt blæen, og hun kan selv. Altså hun kan alting selv, synes hun. Indtil hun opdager, at hun ikke kan, så bliver hun rigtig hissig. Og larmer ret meget, når hun bliver hissig. Og hun er hissig i ret lang tid, og hun flytter hjemmefra hver gang. Vi er afsted her et strikkehold, et yogahold og et vandrehold. Og Michael, han er meget mere til pæn brug, end jeg er. Han siger til Lotte, det kan vi sgu ikke være bekendt. Altså, vi kan ikke være bekendt at stå der med en 3 år og 7 måneder på et værelse på en gang, der bare skriger i en halv time, fordi hun vil have sin vilje. Så kan vi vælge enten at give hendes vilje hele tiden, det får vi ikke noget af en lang ende, eller vi kan genere vores naboer, der rent faktisk har brugt rigtig mange penge på et ophold, og ikke lige har tænkt, at de skulle støde ind i børn her, for der er jo ikke familieskole. Det var der det første år, vi tog afsted. Og der kunne hun larme lige så meget, hun ville, fordi det gjorde de andre børn jo også. Så det var en beslutning, vi lige hurtigt tog, så derfor så tænkte jeg, den her tid her, den skal altså udnyttes. Så derfor podcast, eller blanding af, den første her, det bliver sådan lidt podcast-agtigt, og så de næste, de bliver meget mere med noget teknikkød på i forhold til jacquard-strik, for det har der nemlig været stort, stort ønske om på kanalen. Det er vi i dag. Det er, at jeg vil anbefale nogle af de bøger, jeg har taget med på kursus her i forhold til at strikke mønsterstrik. Og inden da, så vil jeg lige vise sådan et lækkert Bornholmerkrus. Prøv lige at se, det er jo meant to be. Gul knap. Gule prikker. Jeg elsker gul. Gul er og bliver min yndlingsfarve blandt alle de andre gode farver. Så har jeg alligevel en, der topper lidt mere end de andre. Klokken den er 7. Jeg er taget over med Køgefærgen fra Køge til Rønne, for jeg skulle ikke nyde noget af det der stenpåkastning over Sverige. Og i og med at Leia og Michael ikke er taget med, så synes jeg også måske, det var fair nok, de havde bilen. For jeg skal trods alt ikke andet end at være på højskolen. Og det er fint nok. Så jeg tog Køgefærgen og havde forestillet, at jeg skulle sove på færgen. Men det kom ikke til at ske. Jeg kom til at sidde med noget strikketøj. Jeg kom til at sidde og se lidt Unico podcast. Hun er også her på YouTube. Bornholms håndfarver. Eller bosiddende. Hun er ikke bornholmer, det kan jeg høre. Men hun er bosiddende på Bornholm. Og håndfarver. Og hun er en af dem, at vi skal besøge her i den her uge, mens at vi er her. Så hende sad jeg og så en masse podcast med. Det var rigtig hyggeligt for ligesom at have den der at lære hende at kende. For jeg kender hende fra Instagram, men jeg har faktisk ikke set hendes podcast. Jeg ser ikke så mange podcasts lige for tiden, fordi min tid den er knap. Men jeg har dem til gode, og jeg gemmer dem, og jeg følger dem. Og så kan man jo bare se dem, når man har tid. Det er jo det fede ved det. Så det sad jeg og så og strikkede, og pludselig så var vi i havn. Jeg kan ikke huske, hvornår jeg sidst har strikket igennem en hel nat. Men det var fedt. Det var faktisk en fed fornemmelse. Og jeg skal først noget i aften. Gæsterne de tjekker ind her i aften først. Så jeg kan sagtens tage en lur her om lidt. Og det vil jeg gøre, når jeg har podcastet. Så vil jeg tage et bad, og så vil jeg tage en lur og ligge og sove. Men jeg tænkte, jeg ville have gjort det her først. Og nu skal vi til det. Ja. En af de første bøger, jeg sådan for alvor investeret i, når det kom til at strikke med farver, det er The Stencil Guide to Color Knitting Techniques af Margaret Radcliffe. Og den ser sådan her ud. Og jeg linker til alle bøgerne herunder, og jeg gør opmærksom på, at det er affiliate links. Det betyder, at jeg tjener en lille skilling, hvis du køber via de her link her. Så er du også med til at støtte videoerne her på kanalen. Så det her, det er reklame. Og derfor så er der også trykket på den der betalt promovering. Fordi det skal der, ellers så kan jeg risikere, at der er nogen, der kommer efter mig. Jeg ved ikke lige hvorfor, for jeg siger det jo også højt. Jeg lægger aldrig skjul på, når noget der er reklame. Det her, det er en af mine favoritbøger, når det kommer til farvestrik.
Og det er det blandt andet, fordi den rummer mere end bare jacquard. Den rummer striber, vævstrik, gobelinstrik, det som der de unge kalder en tarsia. Det ved jeg ikke, om jeg kommer til at kalde det. Og så er der også sådan noget dekorativ strik, altså hvor man ligesom giver en lag oven på strikken i form af, at man måske kan sy en hestetøm ned, altså en ejkort. Eller man kan lave noget, der kan minde og måle, hvis man kender det inden for syning, bare i strik. Og der er altså rigtig meget af det i den her bog her. Og her bagpå, så står der, putting colors to work. Unravel the secrets of combining two or more yarn colors with this fabulous practical knitting guide. Og det er lige præcis, hvad det er. Det er en knitting guide. Og jeg bladrer lige og slår op på en side her, som jeg synes er ret fantastisk. Så skal du bare vente og se. Sådan der. Inden bogen den sådan for alvor går i gang med det der med teknikkerne, så har den lige sådan et rigtig grundigt afsnit om farvelære. Det er jo ikke et kapitel, jeg har været super meget i, for jeg er jo også billedkunstlærer, og i rigtig, rigtig gamle dage, der ville jeg også gerne uddannes, frisør, så jeg har taget de første 3 semester som frisør også, og der har man også rigtig meget faglærer. Så det synes jeg, jeg kan ret godt. Men alligevel, så når jeg skal anbefale nye strikkere, eller ikke nye strikkere, men nye ude i farver, når jeg skal anbefale dem noget, så anbefaler jeg dem tit enten at låne den her bog på biblioteket og prøve at se på de her farveopstillinger, eller selvfølgelig at tage et af mine kurser. Men det er ikke for alle, det er muligt jo. Og den viser sådan en af de ting, jeg jo altid snakker om, når jeg er ude og undervise. Prøv at se her. Grå æder farven. Og I kan jo se det ret, nu kan jeg høre, at jeg siger hele tiden. Det beklager jeg. Jeg er lidt rusten i det her. Vær over med mig. Men I kan se her på den øverste, altså den her op, der kører den i en valørskala ned her fra helt lys til helt mørk. Og man kan se der, hvor farverne på hjernerne, de er fremhævet bedst. Altså alle farverne. Det er faktisk op i den øverste hvide. Og i den nederste sorte, måske de to nederste. Og så kan man se de andre, der den grå, den tager ligesom lidt af farven og æder den. Og det jeg så altså anbefaler, hvis man er i tvivl om, at farver de æder hinanden, altså sådan, så det bliver mudret at se på, så anbefaler jeg altid enten at lægge garnerne ved siden af hinanden, eller strikke en lille prøve. Tag et billede, gør billedet sort-hvid, altså et monobillede, på telefonen bare. Og så kan man simpelthen se, fordi prøv at se herinde i midten, man kan slet ikke se hjernerne faktisk. Og det er jo, fordi at nogle farver æder hinanden. Det snakker den her bog rigtig meget om. Herovre, der tester de valører på nogle farver. Og prøv lige at se, det ser ud som om, der er rimelig godt knald på dem her. Der er ret godt forskel på. Men hvis man skal strikke jacquard, altså Fair Isle, stranded knitting, norsk mønsterstrik, og vi bliver ved. Så skal man altså undgå, at de kommer til at ligge. Prøv at se, de tre her. 1, 2, 3. Det ligner næsten de samme farver. Så det er altså en grøn, en rød og en blå. De har samme valør. Altså de har samme farvetonehøjde. Så de vil, hvis man strikkede dem i sådan et lækkert mønsterstrik, så vil det blive gnidret, og det vil ikke blive til at se. Så det kunne være, ikke at man måske ikke skulle vælge grøn, men det kunne være, at man skulle vælge den i en anden tone. Det kunne være, at den skulle være lidt lysere eller lidt mørkere. Det kunne også være, at det var den blå. Og det er der et lille, og det her det er en gammel bog, så det er jo ikke moderne, men det er der et lille eksempel på her. Det er det samme mønster, der er strikket både for oven og for neden. For oven, der kan du tydeligt se mønstret. Hernede, der forsvinder det. Det er ligesom kun det gule, du kan se i mønstret. Og det er fordi, at valøren, den simpelthen ikke er i vinkel. Så det er noget af det, man skal arbejde rigtig meget med, inden man for alvor kaster sig ud i at strikke en sweater. Det er ikke altid, jeg synes, det er fedt at starte med en prøve, når jeg skal strikke jacquard. Hvis jeg skal strikke en sweater, og jeg må indrømme, når jeg strikker jacquard, strikker jeg altså rigtig tit
fra bunden af og op. Og det gør jeg, fordi så kan jeg starte med ærmerne. Og så kan ærmerne, de kan ligesom være min strikkeprøve, fordi jeg har ikke noget mod at travle et ærme op overhovedet. Jeg har faktisk heller ikke noget mod at travle en halv krop op, men det er bare lidt mindre bittert at travle et ærme op, end det er at travle en hel krop op. Og hvis man er startet op fra, så ved I nok, hvis man så er nået hernede, og man har sat fra til ærmer, så har man faktisk strikket halvdelen af trøjen allerede. Og hvis det så først er her, hvor man lige prøver den på, hvor man lige har fået hul til ærmen, man måske også lige strikket ned over brystet, inden man prøver den på, og så tænker man bare, holy banoli, mand, når man står og kigger sig selv i spejlet, jeg har strikket mudder. For det er ikke altid, man opdager det, når man sidder med det. Det bedste, man kan gøre, det er faktisk at finde sådan en god kiksefarvet baggrund, sådan en digestive kiksefarve som den her. Strik sig en lille prøve. Strik sig en stor prøve, faktisk. Og jacquard strik er sjov. Man kan jo strikke pulsvarmer, for eksempel. Eller man kan strikke vanter. Man kan strikke sokker som farveprøve. Altså som farveprøve. Ikke som strikkeprøve, men som farveprøve. Man kan strikke huer, man kan strikke alt muligt, hvis man ikke er glad for at have de der lapper liggende. Hængt op på den her kiksefarve her. Træd en 4-5 meter væk. Og jeg mener 4-5 meter. Kig på det. Hvordan ser det ud? Spiller det? Så gå lidt tættere på. Er du stadigvæk tilfreds? Lidt tættere på, lidt tættere på, lidt tættere på. Og vær kritisk hele vejen. En af dem, som jeg synes, der virkelig får det til at spille med jacquard lige nu her, det er Anne Vessel. Hun har simpelthen lavet en gedigen lækker sweater. Og den sætter lige billedet ind af her. Nu håber jeg, at jeg sagde den rigtige. For jeg er jo lidt træt. Det håber jeg. Ellers så beklager jeg allerede her. Og så må jeg bare den og filme om. Men jeg håber, jeg har sagt rigtigt. Men der er rigtig mange, der faktisk rocker det der med farverne. Og så kiggede jeg lige ind på Instagram under hashtag Fair Isle Friday. Og det er et hashtag, jeg rigtig godt kan lide at følge. For indimellem så er der noget guld, både på den der måde med, det skal jeg ikke gøre, men også på den der måde med, wow, det er fedt det der, det rocker for vildt. Og jeg filmer lige sådan en strimmel for Fair Isle Friday på Instagram, hashtagget, og sætter den også ind her, fjerner det video, jeg filmer, og så er det bare, så kan du høre min stemme. For noget af det, som jeg synes, der er rigtig fedt i det feed, det er, at man kan se alt det, der går galt. Rigtig mange sådan relativt farveforskrækket, som der vælger noget gråt i gråt baggrund, og så vælger de nogle juice farver til. Så det vil sige, at i forvejen så er farverne juice, og så ved man så, at grå æder ret meget. Man siger, at grå kan æde op til 80% af en farve. Fra 20-80% afhængig af, hvor mørk den er, og også om, hår, om garnet ligesom er lodden, for hvis garnet er lodden, så æder det endnu mere. Fordi det der lodne, det ligger sig. Når man nu ved det, og brun gør det samme. Base, som der er brun, gør også lidt det samme. Når man ved det, så kan man se fejlen, når man kigger. Og så kan man også se, så er der også nogen som mig, sådan nogle totalt crazy bananas, der er farvet, eller tabt i farvebøtten som barn, der går helt tivlige Lego fætter BR græssat i farver. Det spiller heller ikke altid. Altså bare fordi man kan klasse 10.000 farver sammen, behøver man ikke at gøre det. Og jeg er jo ellers stor fan af, at more is more og less is a bore. Men sådan er det bare ikke altid med jacquardstrik. Der handler det altså lidt om at få styr på de her kontraster og på valøren og på tonehøjden. Så det er noget af det, vi kommer til at snakke om. Og jeg vil gå videre med et par andre bøger, der handler om det med farve. Nu her. Jeg har fået fat i sådan en lille lækker japansk bog her. Jeg skal ikke kunne sige, hvad den hedder. Den kan du nok ikke få noget. Jeg tror ikke, at den findes, så jeg kan få affiliate links, men jeg skal nok lægge ISBN-nummeret nedenunder her. A Dictionary of Color Combinations. Og nu viser, det er simpelthen bare en lille bitte bog, hvor for eksempel, jeg skal strikke to farver sammen. Hvad passer så godt sammen? Det er ikke alt, der passer til færgen, fordi der, eller til jacquard, for der skal jo være kontrast på farverne. Men her der kan man ligesom få sådan en guide til, hvad sådan nogle japanere med gode smagsøjne
siger passer godt sammen. Og det er selvfølgelig ud for noget farveteori og sådan noget, det er sat sammen. Men hvis man ikke lige tænker, jeg har mod på at sætte sammen selv, det er ikke alle, der har det. Jeg synes, den her er fræk. Det er ikke alle, der har mod på det. Og se her, der er den også med 4. Prøv lige at se den over. Så kan der altså være en fordel at have sådan et lille værktøj her. Og i gave har jeg fået denne her. The book Charles Darwin used to describe colors in nature on his voyage on the HMS Beagle. Sådan her. Og den var første gang, der udkom den i 1814. Det er sådan lidt sjovt, for jeg ved, der er nogen af jer her, der er med, fordi I er nørder. Det, jeg allerede bare rigtig godt kan lide, det er, når man åbner her. Jeg har ikke fjernet omslaget, for jeg er vild med det her lille farvede vandhøjde. Men prøv lige at se, hvordan at indersiden af bogen her, den bare spiller sammen med farven på ydersiden. Det her, det er altså beskrivelser af farver. skal jeg lige se her. Her. Component of parts of the colors given in this series. Så der er det hvide. Og nu oversætter jeg bare råt for usødet her. Der er snehvid. Og det er en af de karakteristiske hvide. Og så er der sådan en rødlig hvid. Og den har sådan en lille bitte, det er sådan en snehvid, men en lille bitte snart er noget rødt. Så er der en violet hvid. Og det er jo så en snehvid. Lille snart er noget violet. Og beskrivelserne de er længere, og det lyder bedre på engelsk, men mit engelsk, det synes jeg gerne, jeg vil skåne jer for. Men prøv lige at se her. Og det bliver nok ikke fremgivet. Det kommer til at se lidt gråligt ud. Men det her, det er jo så de der kategorier af hvide, der han beskriver med forskellige snærter af alt muligt i. Så der er han ikke engang over i de grå endnu. Jeg synes, den her bog her, den kan være rigtig givende, hvis man gerne vil sætte beskrivelser på sine farver. Og det vil man jo måske gerne, hvis det er, man godt kan lide at snakke om farver, ligesom jeg godt kan. Altså, der er grøn, og så er der jo kløvergrøn, men der er jo også sådan en mintgrøn. Altså, der er mange farver af grøn, og så det der med ligesom at kan sætte ord på, jeg sidder her og kigger efter, om jeg har mere grøn, og det har jeg jo selvfølgelig ikke lige nu, hvor jeg skulle bruge det. Hvis man bare kigger på bladene på træerne, hvis man har sådan en lang række af buske, der står forskellige arter, så man jo oplever, at ikke en af dem af buskene har den samme farve grøn. Og på den måde så er det godt at, ligesom at kunne sætte nogle flere ord på, fordi det gør lidt mere beskrivende og lidt mere legende. Det var de bøger. De to af dem her, de handler om farver. Men når det kommer til bogen over alle bøger, når det kommer til Jacquard, så har min kollega, Louise Klint, hun har skrevet den her bog, der hedder Jacquard-strik, og den er jo på dansk, og det ved jeg, der er rigtig mange, der sætter pris på. Jeg vil sige, at den overgår stort set alle bøger, der findes om emnet i grundighed. Den er så super grundig og virkelig, virkelig lækker. Super let at få for biblioteket, den er for turbine, så den er heller ikke dyr. Der er nogle rigtig gode ting i. Og noget af det, jeg synes, der er rigtig, rigtig godt, og jeg kunne have sat noget ind i, det er jo igen, at Louise, hun går også ind og viser det her billede her med at få den gode kontrast på farverne. Igen, det er det samme mønster. Dræbt, ikke dræbt. Og herover der er der en masse handsker her, der kunne være, det er jo, hun har strikket luffer som strikkeprøver for farver. Hun snakker rigtig meget om kontrasten mellem lys og mørk. Og så snakker hun rigtig meget om dominans. Der er et kapitel om opklipning. Og det med dominansen. Det er sådan noget,
Jeg lavede en video for mange år siden, hvor jeg skrev, at garnet ligger ens, uanset om du strikker ret eller vrang. Og så blev jeg rettet af rigtig mange. Og det tænkte jeg bare, det er fordi det er blevet gjort så bøvlet, som det overhovedet kan blive gjort, fordi det er blevet gjort sådan noget, der er farligt. Men Louise, hun beskriver det så super godt her, for den dominante, det er den blå. Her er der glat strik, altså ret på rettiden, og vrang på vrangsiden, det kan lige mærke til. Den blå, den ligger stadigvæk her, forrest på fingeren, som det hedder. Den her ende, den jeg rører ved nu, hvis det her det var garnet, så den her. Det er forrest på fingeren, tættest på knoen, tættest på hjertet. Og hvorfor hedder det forrest på fingeren? Gør det simpelthen, fordi det her nede, det første led, andet led, tredje led. Så tredje led, det ude ved neglen, det er altså bagerst på fingeren. Og det forvirrer også mange, hvorhen forrest på fingeren er. Og hvad er det, dominans gør sådan noget? Det skal det handle om i et senere afsnit. Jeg vil også lige, jeg er ikke færdig med at anbefale bøger i forhold til, når det kommer til Shakar. Lena og jeg, vi har jo selvfølgelig også et rigtig godt emne med, om både om farver, altså et kapitel om farver. Vi har et kapitel med om Shakar, og vi har, har noget med om opklipning og så videre her i vores bog om strik. Så hvis du tænker, jeg har den her, det er fint, du kan godt klare dig med den, hvis du vil være rigtig nørdet. Kan du supplere med den her? Har du den her? Og skal du ikke lære andet om strik overhovedet i hele verden, så kan du godt undvære den her. Men jeg synes, når det kommer til Shakar, så må man eje den her. Jeg synes også, man skal have min alene spor. Så er der ind- og udtalinger. Der har jeg den her, der hedder Increase and Decrease. Jeg har også et kompendie, et online kompendie, et lille kursus, et online kursus om indtaling og udtaling, der kan være en fordelagtig der her, hvis man ikke har lyst til at have det her på engelsk. Fordi når man tager ind og ud i tofarvet mønsterstrik, så er der altså lige et par ting, man skal have tænkt over, man skal tage højde for, hvad det er for en type udtaling og indtaling, man laver. Derfor så kan det være rigtig godt at kende til flere. Fordi normalt så er vi jo vant til, hvis vi har en raglen for eksempel, jamen så tager man ud til højre og til venstre på hver side af en mærkemaske. Men hvis man nu har en raglen i Shakar-strik, og mønstret man strikker, det vil man gerne fortsætte op, så længe det er muligt, så skal man nogle gange have en indtænding, der peger til højre, og nogle gange en, der peger til venstre. Fordi at uanset om man ligger den ene vej, eller den anden vej, så er det jo den maske, der ligger forrest, der bestemmer farven på masken under den, der lige bliver strikket. Så det er jo værd at holde for øje, om man skal strikke. Altså noget, der hælder til den ene side, eller noget, der hælder til den anden side. Så derfor så er det godt at kunne have mere end en type af ind- og udtaling. Det er ikke helt lige så vigtigt, når man tager ud, fordi når det er ind- eller i indtalingerne, så er det jo maskerne under. Altså, så det maskebillede, der kommer til at stå frem, når den du strikker, den er jo op på masken, og har den farve, eller op på pinden, og har den farve, som du strikker. Men de to masker, du strikker sammen, det kommer til at vises i omgangen, eller pinden under, og så er det så, hvad farve du får lagt forrest, der ligesom bliver bestemt. I gode opskrifter, der er med gode diagrammer, sådan nogle fulde diagrammer til hele blusen, i alle størrelser, rigtig amerikansk. Der kan det være tegnet op, og i skandinaviske mønstre, hvor vi jo går ud fra, at strikkeren kan tænke selv, og man ikke behøver at holde dem i hånden hele vejen, der tænker man, at det kan strikkeren godt gøre selv, fordi strikkeren ved jo selvfølgelig noget om Shakar, og ellers så lærer man det undervejs, og ja, jeg er selv en af dem, der har lært det undervejs, jeg har faktisk kun stødt på en enkelt af sådan nogle opskrifter, og det var en hue, så det var nemt nok. Men hvor det er ligesom, hvor jeg blev gjort opmærksom på, at indtagen og udtagen, de pegede sådan lidt forskelligt den ene og den anden vej. Og så gik det op for mig, og sådan, aha, det var på grund af det med hvad hedder det, med farven der på, hvad for en maske der, der bestemmer i forhold til, om indtagen er blevet lavet til højre eller til venstre. Så det synes jeg var lidt sjovt. Vi er ved at nærme os en halv time, og det synes jeg er lang tid for dig at sidde og lytte til mig. Så derfor så slutter jeg af nu, og jeg læste jo selvfølgelig de her bøger her. Jeg har nævnt den lille fine stak, lister jeg nedenunder videoen her, og nogle af dem er som sagt affiliate links. Den her mener jeg, hæng mig ikke op på det,
mener jeg, findes på norsk måske. Hvis den gør det, så lægger jeg jo lige et link op til det. Tusind tak, fordi du så med. Tusind tak, fordi du stadigvæk er her. Og hvis du lige har fundet herhen, så velkommen til. Normaltvis plejer der at komme en strikkevideo hver fredag, der handler om teknikker og nogle gange en lille podcast som nu her. Men lige nu skal jeg lige finde ud af, hvordan kanalen den lander. Om hvor ofte der bliver postet noget her på, om jeg skal have en fast ugedag, eller om det bare skal være sådan lige, når jeg har lidt. Det kan jeg ikke helt beslutte mig for. Så der skal jeg lige finde ud af, hvor jeg vil hen. Hvis man synes, det er sjovt at se sådan nogle små videosnacks, så skal man følge mig over på Instagram, hvor jeg faktisk poster stort set dagligt. Og jeg laver rigtig mange små fine reels, historier, om små teknikker, som der kan blive vist på små 30 sekunder, så man lige tænker, det gad jeg da godt have set. Så spring over på Instagram, der hedder jeg snabelabykaae. Så staver man det mit mellemnavn. Så jeg håber, vi ses derovre også. Ha' det rigtig godt. Det var dejligt lige at få skudt en video i kassen. Vi strikkes ved.